Der var engang en far med 5 sønner. Dette handler kun om 2 af dem. Ebbe, hans søn, var rig og arbejdede hos kongen. Ebbe skulle giftes med Adelus, men lige nu var han tjeneste hos kongen. Peder, hans anden søn, som var jaloux over sin bror, bad så Adelus om at gifte sig med sig. Kære smukke Adelus, vil du gifte dig med mig? Men jeg er jo forlovet med din bror, Ebbe. Ebbe er desværre død. Det gør mig ondt, men så kan jeg jo godt gifte dig med mig. Jeg drømte, at huset brændte. Det betyder, Ja. at det vil ske noget forfærdeligt. Ebbe skyndte sig hjem. Da han ankom, var brylluppet ved at begynde. Hvorfor er der så mange folk? Fordi at din bror Peder skal giftes med Adelus. Senere skulle han følge Adelus til brudhuset. Kan du ikke huske, at vi skulle giftes? Jo, men nu skal jeg giftes med Peder. Bruden venter på dig i brudehuset. Jeg tror godt, jeg kan undvære en nat med hende. Du kan gå for første nat. Han bliver så sur, at han skærer hånden af sin mor og giver faren ildsår. Ebbe blev så stemt frelseløs for det, han gjorde.